Hej Sisse! Tillykke! Tillykke med fødselsdagen! Du er 18 år officielt! Hvor er det vigtigt! Nu kan du komme ind overalt i byen, når du sidder selv og klapper og jubler. Hun har fået penge til et kørekort, så hun kan snart køre bil, mand. Hun kommer og henter os alle sammen, du. Så skal vi ud og køre fyren max af. Du kan få lov til at gå, Mads. Undskyld. Ej, undskyld. Og nu kommer solen og skinner på mit flotte ansigt. Nu kan man jo se, hvor godt hun har opført sig i år, jo. Nøj. Skide sød, yay! Hun har opført sig så godt, du. Prøv at se al sneen her. Var det koldt, altså. Puha, du har ikke opført det godt. Og Selma, der har vi Selma. Rigtig glad pige, du. Jeg har fået 6 fodboller i dag. Og jeg har kage og 6 flødeboller, og jeg har ikke fået en eneste. Nej, har du ikke fået nogen? Jeg har ikke fået en eneste. Jeg har givet dem ikke til den der. Selma spiste dem alle sammen. Jeg har ikke fået en eneste flødebolle af Sisse, mand. Jamen, Selma. Nej! For helvede, Sisse. Sorry. Men det vigtigste er, at alle budskabet skal ud. Tillykke med fødselsdagen og de 18 år.